Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til noget TF2. Vi spiller TF2, ja, som I kan se, og det er et virkelig fedt spil. Det er sådan noget, hvor man er i fængsel, eller så er man på en måde politirøver. Ja, vi får se. Men vi ses, når jeg er inde, eller når vi er inde. Hej. Hej. Så er jeg tilbage igen. Undskyld, hvis der er meget larm. Lige 2 sekunder. I didn't do anything, okay? I'm really sorry. Køb blæk og toner til din printer på inklubb.com, så sparer du tid og penge. Bestil inden kl. 12, så sendes dine varer samme dag. 10 stille kvinde, mennesker. Velkommen. Sådan. Så larmer det ikke så meget. Det var meget dejligt. Men vi skal lige vente på at komme i gang. Kom lidt ind på en meget uheldig tidspunkt. Så jeg vender tilbage, når vi er med. Hej. Så er jeg med. Endelig. Langt om længe. Jeg sidder så i fængsel. Det er det røde hold, der gør det. Og de dernede, det er så dem, der ligesom skal holde styr på os fangere. Ja, okay, vi bliver lukket ud nu. Ingen af hvad vi skal. Vi kan oprøre! Nej, det tror jeg heller ikke, vi gør. Hvad skal vi do? Hey, hvad gør vi? Hey guys, hvad gør vi? Pis! Jeg lukker mig selv inden. Nå, man kan gå den vej. Aha, det vidste jeg godt. Wow! Hvad skete lige der? Det var ikke mig. Ui, assist var til den. Godt, vi er gode sammen. Det lille... Nej. Ui, han fik en mere for satan. Boom! Ui, mål. Der var man vel nok heldig, var. Nå. Men i hvert fald skriv i kommentaren, hvad mig og Silas, vi skal spille. Fordi vi vil rigtig gerne have hjælp. Og fuck, hvor lækker den lige der. Ja, læk. Det er desværre ikke noget, jeg gør ved. Jeg kan måske lige gå ind og kigge på settings. Eller indstillinger. Video. Kom nu. Jeg ved godt, det lækker. Det må jeg meget undskylde. Bum. Opløsning, den tager jeg lige lidt ned. Tager den bare så langt ned, jeg lige kan komme. Kan det være, det lægger knap så meget? Hov, nu bliver det et sort skærm. Det er sgu ikke så godt. Må jeg have lov til at spille TF2, eller hvad? Det var sgu da lige godt. Det ser sjovt ud. Hvor pokker. Men nu lægger det ikke så meget. Men undskyld, det ser så dumt ud. Ja, var jeg nødt til sådan. For det ikke lægget så meget igen. Og nej, hvor er det bare en grim by. Okay. Vi er i gang. Løber. Episoderne bliver måske ikke så lange. Men det gør vel lige meget, håber jeg. Men skriv i kommentaren, hvad vi skal spille, mig og Silas. Det skal være gratis, men hvis det skal være købt, så skal I være heldige, hvis vi har det. Ellers så kommer vi ikke til at spille det. Desværre, det er vi ked af. Luk mig ud. Nej. Wow. What the hell? Oh yeah. It's called magic. Boom. It's called magic. Boom. Bitch. Mål.
Hvad er der hernede? Det var ser sgu ikke skide behageligt ud. Woohoo! Yeah! Nej! What? What the fuck? Men det blev en meget kort episode det her. Jeg tror jeg vil sige tak for denne gang. Hej hej.